Jeg er en ko. Yes, sir. Nå. Jeg tror, vi kører. Som jeg sidder her ved gate C27 og ser ud på flyet i den romantiske tog, bliver det klart, at jeg allerede er et andet sted. Et sted, hvor hverdagen er mere end rigeligt. Det er så mærkeligt, at vi virkelig skal dø. Men tanken om opstandelsen ikke mærkeligere, end at vi virkelig findes. Et sted, hvor alting forandres. Mens revolutionen bliver planlagt i en lille beklumret lejlighed med petroleums- og rullegardiner. Et sted, hvor sproget efter kontortid fortsætter uden adresse. Som en galning. Ensomme fakter i bussen. Ja. Troels. Skal man falde, skal man gøre det ordentligt.